Der lugter virkelig Han lugter diarré. Han lugter af Johanne. Kort sagt. Det er fandme ikke sjovt, ikke? Det er rigtigt. Kan du sige, at det er cola? Ah, nej. Nej. Det er ikke til tæt på. Jeg har suger. Der har ikke flere colaer. Jeg flasher i røven, skal ikke få et chok jo. Du skal ikke købe gale. Benno eller Niel, vær med til at move. Jeg står bare og peger. Kom nu. Kom nu, Simon. Gør det nu. Simon. Kom nu. Du får... Kom. Yes. Simon, kom nu. Det er buksen nu, kom nu. Kom nu, Simon. Din mascara løber, Laura. Okay. Kom med det. Og videre til næste beat. Flyt den af, Thomas. Jeg har slukket den kamera. Jeg sidder og kigger. Oh yeah, ja, han gør det godt, ja. I'm cool in the airplane. I'm cool in the airplane too. Hvad laver den? Jeg er simpelthen så forelsket i Karl Emil. Jeg vil have dig, Kalle. Jeg vil have dig. Der er mange løbere her i Edinburgh. Se dig ind til. Løb, min ven, løb. Han blev filmet. Jeg er en. Videre. Bøsse. Glade dag. Det er min bitch. Prøv at se, hvad jeg kan. Bitch. Knæl. Oh my god, I always turn it off instead of taking pictures. Ude for en lush, som synes stinker af... Pubé. Ad. Det her det er til Laura. Pubé. Ados. You're so annoying and it smells. Oh no, I'm dying. Thunder. Na. Hvor er den af det der kamera, mand? Thunder. Let's go. Content. Hej Oline, du er mega lækker. Det mener jeg. Der er jeg. Hov. Her er Simone på lokum. Nu kommer Simone ud fra... jeg blev svimmel der, mand. Nu kommer Simone ud fra lokummet. Hvad? Gå ud fra lokummet. Jeg filmer. De tør fingre. Nej. Vi bruger lidt deodorant bagefter. Rigtig sletter nu. Jeg ved ikke, hvad man gør. Det gør vi alligevel. Hej, Oline. Okay, den fokuserer overhovedet ikke. Nu gør den. Hej, Vivi. Hvordan går det? Det går fint. Okay. Sexvideo. Oh, ja. Det skal også filmes. Nej. Så kan du bare se dig. No, you didn't. Ej, hvor er jeg bleg. And this light out, din fede dyr. Din fede dyr. Hvad ser jeg egentlig klar mod? Vi skal altså fucking... for herude fra siden lige med sådan nogle boobybjørn.
Det er mig, eller? Ja. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Fucking klar. Hvad skal I? Jeg har jo ansigtsmaske på. Gør det nu bare, men. Gå nu væk. Ni står i vejen. Du skal stå der bagved. Man skal kunne Ej, se hvor det bakker hun der i hovedet. Det er billedet af det syge hoved. Hvor er det glatte hud? Hvorfor? Oh yeah, no! Det var creepy. Holy motherfucker. Jeg må lige smage. Du skal ikke gå væk. Nej, du må sgu ikke smage mit. Så på kinden, ikke på munden for helvede. Må jeg smage dig, Oline? Nej, helst ikke. Oline? Det er en af de få gange, Oline er gået død på turen. Nu er hun så også bare totalt død. Men det skal man også en gang imellem. Jamen, jeg ved ikke, om han skal hedde Haggish eller Harry. Det er et stort dilemma. Han skal hedde Haggis. Afstemning. Marie, Harry eller Haggish? Harry. Okay, Fuck en dig. stemme. Cecilie, Harry eller Haggish? Laura. Harry. Haggis. Haggish. Sådan er bitch. Charlotte. Ja. Skal den hedde Haggish eller Harry? Harry. Haggis. Haggis. Den skal hedde Haggis. Jeg tænker også, men Harry. Harry decides. That's for you to decide. That's for you to decide. Den skal hedde Haggis. Vi har jo lige været i Skotland. Ja, vi er stadig i Skotland. Du købte den i Skotland. So what? Harry. Den kan da også hedde Vincent. Haggis. Sejt. We can blank here. I know. Okay. Johannes store dilemma i livet. Den skal hedde Hagrish. Hagrish. It's the best of both worlds. Hagrish. Hagrish. Okay. Vilmer du? Ja. Det er Hagrish. Hagrish. Vi har forbundet navnet med Haggish og Harry. Hagrish. Hvem fandt på det egentlig? Er det omført? Og det synes du er godt. Velkommen. Oj, det er flot. Det er god. Det er roof. Han er seriøst skør. Ej, det er genialt at kigge på. Sejlig. Jeg skal lige have håret bag ørerne. Jeg får, hvis jeg går ned med uner. Ikke en skid. Oline, Du har ikke fået lov. Nej, du har ikke fået lov. Stop. Jo, Mikkel, må jeg ikke få? Nu får jeg. Jo, jeg har. Jeg har den nu. Det er min. Efter dig. Lille Peter Ederkamp. Han kaster et pins imod dig, hvis du ikke... Ej, besøg. Så kom regnen og skriven. Ja. Så kom solen og tørrede Peters krop. Og lille Peter Ederkamp kravlede af derop. Så er der ikke mere. Det var creepy.